stramt. Altså, indtil man lige vender sig til det, synes jeg. Jeg fik også lige sparet på penge op der, men de... Min opføring, den forsvandt også rimelig hurtigt, vil jeg sige. Ja, i går, da jeg sad med mine egne tanker, der sad jeg jo egentlig og tænkte lidt med hensyn til de bekymringer, jeg har haft de sidste 4-5 år, før jeg egentlig startede på bygningsingeniøruddannelsen. Og det har egentlig været noget med, både med hensyn til økonomien, og om jeg egentlig var klog nok til at starte ved selve uddannelsen. Altså for mig, der tænkte jeg mest over det der med, om man kunne, om man kunne indordne sig omkring det der med, at jeg skulle sidde ned og læse og lave sin lektie. Og... Altså jeg tror også, jeg havde meget samme tanker dengang, før jeg startede. Altså sådan noget Einstein-niveau. Igen, jeg har gået i skole siden med 10. klasse. Og det er jo snart 12 år siden. Og lærerne, de er også pisse flinke omkring det. Altså de ved præcis, hvordan jeg skal sidde og formidle tingene. Altså jo, men jeg havde lidt nogle bekymringer omkring det, men altså det, jeg synes hurtigt, det forsvandt. Nu er det jo tiltænkt håndværkere, der gerne vil læse videre, men jeg var bekymret for, at jeg bare ikke passede ind. Men det er jo lidt sjovt, man har den der frygt for, at de er meget mere anderledes end en selv. Når de går ind til det samme, som du selv gør. Altså, det er jo egentlig ret irrationelt. Jamen, det er det. Men det er det bekymringer jo tit.